Nikolaj Laursen kom på tavlen for Young PSV, da de fredag aften besejrede Victor Jensen og Young Ajax med 3-0. Nikolaj Laursen har netop været med det danske U21 landshold, hvor han kom på tavlen i 5-0 sejren over Østrig. Fredag aften galt det så en kamp for PSV Eindhovens U21 hold Young PSV, da de mødte Young Ajax i den næstbedste hollandske række. Laursen startede inden for Young PSV, og hos Young Ajax startede Victor Jensen på bænken. Det var PSV, der kom bedst fra land, og de kunne således gå til pause med en 1-0 føring. I anden halvleg blev Victor Jensen sendt i aktion for Ajax, og lidt senere udbyggede Lennart Danhils til 2-0 til PSV, inden Nikolaj Laursen også markerede sig. Han erobrede bolden højt på banen og afdriblede både keeper og et par forsvarsspillere, inden han prikkede bolden i mål til 3-0, som blev kampens resultat. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.